Tak skal I have. De sange, vi spiller, er nogle, jeg har lavet. Og dem har jeg lavet til tekster, der er skrevet af Grete Risbjerg Thomsen. Hun er en afdød dansk forfatter, som levede på samme tid som Halfdan Rasmussen og Tove Ditlevsen. Og af samme årsag er hun sådan en lille smule underkendt i forhold til de to. Men hendes tekster er fede at lave musik til. Så det er ligesom konceptet her. Ja. Stillhedsliv skal dække